Den sidste video, det var ellers meget god. Nikolaj, forresten, lad være med at stjæle. Altså, det er for dårligt. Lad være med at lyve. Du lyver så meget. Altså, det er fuldstændig, når det bliver bevist, så bliver du også lidt ked af nogle gange. Du har det med at blive mobbet af nogen, men det her det er altså ikke en mobbevideo. Det er en disse-video. Og Fred, ja, du hjælper jo ham med at stjæle og sådan noget. Og Nikolaj, du stjæler altså så meget. Og Frederik, han har jo det der med at købe med bruder og sådan noget, og lege det. Så... Nå, ja. Rasmus, han skal snart hjem. Emil, du er eddermame sur. Du tror, du har så meget ret i alting med dyr. Men når det kommer til stykket, så har du en gang så der skal fuckfinger foran klassen. Bare sådan en centimeter for skud, gør. Og så flykker du så meget, du hopper næsten op på mig og skriger og forkæler mig. Det er altså ikke en mobbevideo. Det er disse-video. Altså, I bliver ikke mobbet her. I bliver disset. Vi disser jer, fordi I er så unormale. Hun tegner kun. Hun laver ikke andet end at tegne. Tegne. Og så bliver hun så sur. Hun smadrer en rode foran os, fordi hun bliver sur på os. Og smadrer en flagmus med en bat. Nå, Rasmus, han skal hjem.